Halløjsa, mit navn det er Andrea, og hvis du har fulgt med i de sidste par episoder, så er det her resultatet af cider fra havens æbler. Jeg løb lige pludselig tør for tid, og derfor så tog jeg og flaskede dem lynbørge, fordi jeg skulle nemlig på noget ferie på her i efterårsferien. Så der er ikke været en video, hvor vi flasker dem, men det her det er simpelthen vores resultatet af det. Det jeg gerne lige vil sige om det her, det er, at det jo fantastiske er, at da jeg smagte på den her, lige den var gavet ud, der havde den faktisk allerede en rigtig lækker smag. Selvfølgelig er den lidt for syrlig, det vil, hvad kan man sige, blive bedre med tiden, når man lærer. Men aromaen, det var ikke helt til at fejle af, den er virkelig, virkelig god allerede. Det sjove ved alt det her, når man laver cider af havens æbler her, det er jo, at fra år til år, så kan det være forskelligt, det man får ud af det. Lige meget, man gør det for det samme træ, osv. osv. Vores situation i år, det var jo, at vi havde, som vi snakker om, det der meget søde æbletræ, ikke? Altså det der, der laver de der æbler, som smager meget lidt ligesom de der, man får ned i supermarkedet. Som også knyttede en kommentar til på det tidspunkt, det var, at den slags æbler, de har typisk ikke så meget bund i sig, ikke så meget aroma, altså når først de er blevet gæret og sukkeret er væk, så er det sådan set bare et lidt uinteressant æble. Det er godt at have med, men ikke som sådan en hovedingrediens. Den, hvad hedder det, cider vi lavede her i sidste gang, der var der ingen rigtræ derovre, og det havde haft et rigtig godt afkast i år. Så derfor så var der jo mere eller mindre sådan en ligedeling mellem det der meget søde træ, og så det her rigtig klassiske danske æbletræ, der har de her fantastiske æbler, med sådan virkelig sådan en meget sådan klassisk æblearoma i. Ikke? Det er pivsurt, det er rigtig lækkert, og det er sådan sprødt æble og sådan ting. Når først det er blevet fermenteret færdigt i vores skæringsspand, så har man så resultatet her. Og det er altså en utrolig interessant cider. Det er lidt det sove, synes jeg, det der med, at for år til år, så kan det være forskelligt, man får. Den cider, vi smagte på, den smagte rigtig godt, og sådan efter to år på lager, der er den blevet sådan rigtig, rigtig interessant. Men den her, der kan man allerede smage, at den her, den bliver langt bedre, når den her har fået et eller to år på banen. Ikke? Og det er faktisk også lidt det sjove der med, at man ikke helt ved, hvad det skal være. Nu, de her, de er jo lavet med en bryggegær. Hvad hedder det? Og den bryggegær har også været forskellig fra den anden, vi lavede. Så det er selvfølgelig også noget at, hvad kan man sige, tage med i overvejelsen, at det vil også skabe en anden cider. Men et udskiftning af bryggegær gør jo ikke, at cideren lige pludselig smager af Inge og Marie. Vel, det har jo noget at gøre med æblerne. Lad os sige, at vi havde vildgærte. Det var jo faktisk den originale idé. Det var jo, at vi skulle vildgære den her. Men det kunne vi så ikke få til at ske. Hvad hedder det? Så ville det her igen have kun givet et helt andet resultat. Fordi igen, år for år, så vil vildgæringen være forskellig, uanset om man gør det for det samme æbletræ eller ej. Fordi det er sådan lidt vildt, og man ved ikke helt, hvad der sker. Ikke? Hvis du har været i den samme situation som mig, at du ikke har kunnet få den her vildgæring til at ske, så er det bare sådan, det er ret normalt. Man ved ikke rigtigt, om det kan lade sig gøre. Det kan jo være forskelligt fra år til år. Der kan være forskellige kvaliteter, den vildgær, der er. Hvornår plukker du, hvor frisk er æblet, alle mulige variabler. Så det er egentlig ikke sådan et stort nederlag, hvis du ikke kan få den til at vildgære. Altså så er det sådan set bare, at man virkelig resetter den, ikke? Altså man lige tager og laver en lille opvarmning på den, og får den pasteuriseret. En let pasteurisering, der skal ikke op at koge. Og så får den sat i gang med noget ordentligt gær, og så skal det nok blive godt alligevel, ikke? Ved du det? Det er jo sådan, at nu kan jeg jo se på mit Instagram-feed, der kan jeg jo se, at de forskellige steder der er to forskellige steder i Bornholm, der er i gang med at høste, hvor det er sådan rigtige cideræbler, altså rigtige franske cideræbler, der er kommet til Danmark osv., og hvor at det, man kan sige, at det er så muligt at lave sådan en helt klassisk smag af cider, som man vil se det for, når man did osv. Men altså for alle os, der ikke lige har de æbler for hånden, vi laver det der fra vores have og så videre, og det gælder formentlig også dig, så er det her altså ikke at fornægte. Og der synes jeg faktisk godt, at man kan gå ind og kalde det her for sådan en rigtig dansk cider, ikke? Hvor det ikke er en ingrediens, vi har importeret fra udlandet, men at det er noget, der ligesom, vi kan lave af de haveæbler, vi har. Ikke? Så al det der historiefortælling med, at de æbler, vi har rent faktisk er fra udlandet, og alt kommer til alt, det er mange år siden, så det kan sagtens kalde det for danske æbler, ikke? Det var sådan set bare det, jeg ville knytte en kommentar til. Hvad hedder det? Jeg håber, du også har fået lavet din cider for i år osv. Det er nok lidt for sent at komme i gang med det. Men hvad hedder det? Bare fordi, at vi er kommet på den anden side af æblesæsonen, så har det jo ikke noget at gøre med, at vi sådan ligesom stopper med at brygge.
Hvis du har læst min bryggebog, så vil du vide, at der er nok at tage fat i, også på de måneder og år, hvor der ikke er mulighed for at brygge med de sådan æbler, vi har omkring os. Man kunne købe noget most, det er måske ikke lige så, hvad hedder det, romantisk, men man kan faktisk via den vej også få noget ret interessant. Men der ligger det selvfølgelig mere op til, at man måske er mere kreativ med det, altså hvor at den cider, vi har her, hvor at vi har selv presset, det er nogle æbler, vi har beskåret, det er noget, vi har lavet i vores egen have, der kan den ligesom snakke for sig selv. Så hvis man så begynder at købe æblemost hjem, der kan det ikke længere snakke for sig selv, fordi så er det jo ligesom, det kommer meget, meget tæt på sådan en shake and bake kage eller sådan noget. Så ligger det op til, at vi er sådan super kreative, og det er så det, vi så skal i gang med nu her på kanalen, ikke? Men der er jo også andre ting, vi kan tage fat i, ikke? Vi kan brygge helt uden frugtsaft, vi kan lave alle mulige ting. Så der er rigeligt at tage fat i til de kolde måneder, der kommer nu her, ikke? Det er sådan set bare det. Hvis du har en masse fine billeder af noget, du har lavet her, så send dem til mig. Jeg synes, det er super cool at se, hvad I er i gang med derhjemme, ikke? Jeg kan se, at der er nogen, der har spurgt om nogle mere tekniske detaljer ved via SG og OG-værdi og sådan noget, og det kunne sagtens passe, at jeg lige laver nogle videoer, der handler om det, så vi måske tager lige de mere tekniske ting til værks. Til slut, så vil jeg sige, at jeg har lidt forberedelse i gang med nogle kurser, der skal i gang, og det er mere eller mindre i det nordsjællandske, lidt syd for København-agtigt et eller andet, det vil foregå, hvor præcis ved jeg ikke helt endnu. Hvis du kunne tænke dig at deltage på sådan en kursus, så kan du skrive til mig. Det allerbedste, du gør, det er, at du går ind på min webshop, og der kan man faktisk tilføje noget til kursen, hvor der bare hedder, fortæl mig, når der er et kursus. Det koster selvfølgelig ikke noget at være skrevet op, og det er ikke forpligtende på nogen som helst måde. Det er sådan set bare, at man får besked, når det sker. Men du får også besked lige her på kanalen. Der fortæller jeg også, når det er muligt at købe sig ind på sådan en kursus. Det koster ikke alverden, og du skal ikke have noget basisviden, du skal ikke have noget udstyr, du skal ikke have noget andet end godt humør, og så bare viljen til at komme i gang med at brygge. Men det er klart, at de bryggekurser, der kommer nu, der er det ikke æblesider, vi skal lave, der er det frugtvins, vi skal lave, fordi det er ligesom det, der ligger op til nu, at vi kan bruge nogle af de frosne bær, som vi har osv., som vi kan brygge af. Ikke? Så hvis det er noget, du kunne tænke dig, og deltage i, så hold lidt øje med det, så kan du melde dig på noget der, og det koster faktisk ikke særlig meget at være med. Ikke? Tak for at du så med, og den her skal bare på lager i noget tid. Opbevare dem køligt og koldt, men ikke i køleskabet. Ikke? Så ikke koldt, men ikke sådan, det skal ikke stå i sådan en solbeskinnet vindue. Ikke? Så sæt dem ind bagved et eller andet sted i huset, hvor det er mørkt, hvor at de ikke står i vejen, og så kan de bare stå der stille og roligt hygge sig, og så lad dem stå oprejst, sådan så at bundfaldet ikke kommer til at ligge hen af flasken, sådan så man rejser den op, at der bundfaldet ligesom bliver hvilet op igen. Lad den stå op, så bundfaldet kan lige bestå festen sig på bunden, og så når man hælder, så kan man hælde det stille og roligt ud. Fordi i de her slags cider, hvor det er ufiltreret, og det er vores egen most, og vores egen, der er rigtig meget bundfald i, sådan relativt. Så derfor så skal I være gode ved det, ikke? Tak fordi I så med. Det var en lille update, så I ikke tror, at den er gået til grunden. Og så i næste video, der går vi i gang med lidt teori, og så smager vi på nogle andre ting, vi har lavet, og så skal vi i gang med at brygge noget helt andet. Tak fordi du så med. Vi ses.